alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen til min kanal. Okay. I dag i den her video der, eller i den her uge, der skal jeg lave en video om... Min storesøster, hun bliver student. Så, hold da en vlog. Ja. Så ja, her kommer den. Nu har jeg gjort mig klar, og så skal vi tage sted hen og give Sofie en vi er snart hen ved Sofies skole, og så skal hun hen. Ja, det var bare lige, jeg ville sige det, fordi jeg havde ikke rigtig filmet i bilen, fordi jeg bare sov lidt. I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. I'm wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand, finish my drink, say, shall we dance? Hell yeah. You know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I'm fitting at this party. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I'm nobody. Nu er vi kommet hjem til Sofie. Nu er den til den. Og mig er til med dig. Ja, jeg ville bare lige sige, at vi er kommet hjem. Ej, ja. Ja. Jeg får lige noget til den. Okay, det er ikke. Den går ikke ind. Det er bare fordi Sofie, hun har en lille hjerne. Så sidder vi bare lige og hygger lidt. Og så er de i gang med at tælle op derude, hvis I kan se. På vej til Aarhus igen, fordi at vi skal ned til sådan noget fest med Sofie, fordi at vi var kun lige nede og give en hat på. Så er vi her. Beautiful people, top designer clothes, front row fashion shows. What you do and who'd you know inside the world? Beautiful people, champagne and roll. Vi kan sige hej alle sammen. Klokken den er ved at være mange. Snart halv et. Og vi er til Sofies studentergilde, men det har du nok sagt. Ja, eller jeg har ikke sagt studentergilde, men... Nej, det er det. Sofie er jo blevet student fra STX Risgård. Og jeg er faktisk lidt træt, kan man høre på min stemme. Ja, jeg er træt. Ja, klokken er mange. Og du har været her siden klokken, du har været op klokken 9. Jeg har faktisk også, jeg har været overfaldet øjenvipper i morges. Kan du se det? Ja, det er ikke min egen. Så der var jeg lidt tidlig over. Så har jeg været til to andre studentergilder. Og så kom jeg her. Men jeg tænker, jeg vil slutte med det bedste. Så vi sluttede med Sofie selvfølgelig. Vi har været bedste venner mange år. Ja. Så det er det, vi laver nu. Ja. Oh God, jeg er så træt, at jeg skal følge lige arme. Er det mere, vi skal sige? Der er mange fulde mennesker. Mange fulde mennesker. Men det er sjovt. De er lidt sjovt at se på. Det er meget musik. Det er sådan meget højt.
meget højt. Naboerne må også strætte af det, tror du ikke? Jeg ved ikke, hvem der bor der. Heller ikke mig. Jeg bor egentlig ikke her, så. Nej. Det gør jeg. Eller jeg bor faktisk i den anden af byen. I det gamle kvarter. Den gamle del af søften. Husk at subscribe. Like. Prøv at se mine øjenbryn, de er ikke lige. De er mine heller ikke. Og dine er lige. Prøv at se mine, de vokser ud skævt. Det er mine også her. Gør de det? Ja. De vokser den vej op. Nå, er de der går opad? Ja. Jamen, det er da bare flot. Det bliver ikke. Bare for de her til at gå lidt opad. Ja. Ja. Skal vi feste videre? Ja. Nu er jeg lige vågnet nu. De gør mig pakke til noget. Ja, jeg kan ikke sænke der klokken. Jeg ved faktisk ikke. Mange om natten. Så er vi hjemme igen. Kan jeg sige, at bilen stod der, og så pakket ting derhen. Ja, det var hyggeligt i går. Så fik jeg lige snakket lidt med Katrine, og I må gerne gå ind og følge hende. Hun hedder Katrine Fiskel, som jeg sagde. Ja, så håber jeg bare, at I får en god sommerferie, hvis I har det, fordi jeg har sommerferie. Ja, ses vi bare i en anden video. Håber I kunne lide den.